Nogle gange, så ved jeg godt, at jeg finder nogle ting, hvor jeg virkelig tænker, det her, det er bare noget lort. Og sådan er det i dag. Velkommen tilbage til endnu et afsnit af Er det noget lort? Og i dag der er det endnu en Bluetooth-højtaler, jeg har fundet. Jeg var i Netto, og der fandt jeg den her Speedlink, og den koster 50 kroner. 50 kroner for en Bluetooth-højtaler. Bluetooth. 50 kroner. Netto. What the fuck? Jeg har virkelig ikke ret store forventninger til det her, ikke? Og der står 4 timer spilletid. Muligvis I så den anden, jeg købte til 80 kroner, som også som holdt været en time, og det var hvad det var. Og lyden var sådan, og den var lidt stor. Det her, det er en lille fucker, der vejer godt nok noget. Skal vi ikke bare flå pisset ud? Kommer fra et firma, der hedder XILU Portable Speaker. 4 timer spilletid, 10 meters radius, ikke ret stor. Lad os prøve at få pisset op. Sådan noget plastik her, det er jeg altid bange for at pille ved, fordi jeg er så bange for, at sådan noget her, det kan blive sindssygt skarpt, så man kan virkelig få, wow. Det er fandme den, der vejer det hele. Jeg havde regnet med, at der også ligger en brochure så stor nede i den. Den har eddermame noget pondus i sig. Her nede i bunden, der er der controls, kan jeg se. Start, stop, skrue op og ned, frem og tilbage. Lækker nok egentlig. Jeg ved ikke, om man kan tage telefonen også på tag og optag. Jeg ved sgu ikke, om der er nogen mikrofon i, eller hvad der er. Fuck it! Lad os se, hvad der ellers er hernede. Hvad? What the fuck? Hvad har vi hernede i den her? Er det bare... Nå, det er jo kablet, der var jeg ud, så troede jeg, det var den der. Der er et jack-jack-stik med os. Og et ladekabel. Så hvis det her, det skulle være godt, altså... Hvad har vi den her så? Speed... Okay, så har der bare... Hvad så her? Manualus. Skal vi sidde her i et manuelt spil? Go fish. Kablerne her er... Hvis det ikke rigtig noget at råbe hurra for. Lowest quality, tror jeg. Men okay, de er med. Men det er den her satan her, vi skal prøve at finde ud af. Er der strøm på den? Der er en on and off knap her. En slider. Og så er der lys her nede i bunden, der blinker lidt. Så skal vi lige have fat in the old phone. Så vi kan... Par pisset. Søger Speedlink. Silo! Siger, connect. Rimelig hurtigt. Skal vi ikke bare lige finde lidt musik her, så? Lad os se, hvad pisset kan. Prøv at give den lidt gas. Oh, this new crazy mother! Okay, det er jo fucking vanvittigt, det der. Den danser jo kraftigt med rundt på bordet, som om... Det er jo helt vildt, og det er ikke engang fordi, at der er så brug for udgang hernede i bunden, eller noget som helst. Selve finishet her, det ligner sådan noget træluk-agtigt noget, med sådan så blålig i det, og så har du så speakeren her oppe i toppen. Her i siden, jeg ved fandme ikke, om det er en mikrofon, eller fandt det er for noget. Der er en line in udgang her til, hvis du bruger jack-jack. Auxiliary, og så er der så lade fætter her. Den er fandme vild! Oh my freaking god, jeg ved ikke, seriøst, jeg tror ikke, jeg blev så overrasket af noget som helst længe. Seriøst, en vild lyd, den har. Det er helt vildt, altså lyden er, nu ved jeg ikke, hvor godt det her det bliver smækket ud til jer, men det er hjernedød højt. Diskanten er rigtig, rigtig god i den, også når jeg giver den fuld smadret på telefonen. Bassen får det hele til at danse. Hvis man ikke vil have den til at danse rundt over det hele, så måske på en blød overflade på sofaen, eller et eller andet kunne man lægge den på.
eller så vend den sådan der, eller sådan her, hvordan fanden man nu har så lyst til at lægge den, ikke? Så den ikke, så tror jeg ikke, den danser rundt, men jeg tror simpelthen, at højtaleren herinde, den får det til at skyde, fordi det er et trykkammer. Så hopper det sådan op og ned, der er lidt noget basreflektorrør nogle steder. 50 kroner! 50 kroner i Netto! Hvad sker der? Hvad fanden sker der? Jeg ved ikke, om den her, den holder strøm i 4 timer. Det gør jeg virkelig ikke. Men lyden er så vanvittig i den, så om den så kun holder strøm i halvdelen af det, så vil jeg gå så langt ned og sige, at det er fandme fedt. Det synes jeg. Der er både et jack-jack-kabel med, og der er et ladekabel med til også. Jeg havde sgu ikke forventet det her. Så jeg vil sige, for de 50 kroner, Speedlink i Netto. Oh my fucking god, det er vildt.